Så har vi halvanden til år. Cabin crew, prepare for landing. Ja, det var lige det, jeg tænkte. Den havde jeg ikke set, skulle komme med den. Jamen, nærmer jeg, så kan vi byde jer velkommen til Rhodos. Kaptajn, vær venlig stop af, bliver siddende lidt endnu med sikkerhedsbælterne fastspændt og holde midtergangen samt nødgangene fri for alt håndbagage, indtil flyet holder helt stille, er blevet parkeret og skiltet med sikkerhedsbælte igen er blevet slukket. Når I så forlader flyet, så er det en god idé, at I lige tager en kig i stollommen foran jer, og i den forbindelse, der skal I også være meget forsigtige, når I åbner bagagerummet over jer.
Så tilbage på denne Thomas Cook-besætning er der kun at sige tak for i formiddag. Vi vil gerne benytte lejligheden til at ønske jer alle sammen en rigtig dejlig ferie. Men inden jeg helt gør det, så skal vi lige bede jer om en lille tjeneste, og det er, at når skiltet med sikkerhedsbælte bliver slukket, at I så alle er søde og blive siddende til jeg giver besked over anlægget. Vi skal nemlig lige bruge midtergangen til vognene med de toldfrie varer, og det tager altså kun nogle få minutter, hvis alle er søde og blive siddende så længe. Så siger vi nemlig tak for hjælpen på forhånd. Så vi kan selv tage. Hvor har du tænkt den der break-fan derude? Ja, sagen der blev bremset lidt der. Så fik jeg lige en besked på 3. Velkommen til faktisk. Sjovt. Nå. Det er godt nok først derovre. Jeg snakker lidt om det. Jeg kører træet til mig. Så det var i 50'erne. Så det var ikke fordi de havde det fede udvalg. Eller har kunder? Nej, det lægger så op til 84. Det var skrevet i faktisk til at spille. Der har været lidt til, hvor de havde 2 grupper i dag. Til sidst så der er der ligesom deres ledere. Det er rigtig knaldet. Så vidt jeg husker, så må det men jeg er ikke nået til der, hvor dobbelt er afsagt. Det var også, det var helt overlagt. Manden han holder hjemme på hans adresse i bare og venter. Og i det kurven han kommer ud, så står han der bare og lige hen og kommer. Det er jo ikke noget, der er det er sommer. Så på et eller andet tidspunkt, så er det jo nok, som starter med det der med, hvordan man er i sommer, så holder sig væk. Og så går jeg ud fra, at slutter lidt igen omkring jer, men han har nok på et eller andet tidspunkt indset, at han kan vælge enten, når der er flugt resten af livet, og så kan han godt fra. Jeg tror, det er sådan noget. Nok der man har taget valget, så det er jo ikke værd at lægge på. Nej, jeg tror, det er så meget, at få sådan en sted. Nej, det er lige præcis. Det tror jeg faktisk ikke. I skal hjem og ramme. Ja, det er den sidste. Bare klare det, der er fundet. Ja, vi er heldige. Bare være
det var mega. Der er ikke mange år. Cabin crew, please lock doors. Det er både noget af det.